alle dem, der kommer. Jule står derovre og camper. Kom. Hey, Jule, du er god! Og der er skudt på mig. Du stod lige derovre og camper. Plus 77. Og... Hallo. Hey venner, jeg ved godt, I er oppe at køre, og det er rigtig dejligt at se, men jeg er syg, og I skal nok få spillet til. Altså, jeg stod først på listen, og jeg har ikke. Du! Venner! Var det ikke? Vi øver nice her. Med skal vi være sammen igen.